hurtigt. Vi er nået til Antigua i Guatemala, og turen er bare gået skide godt. Og det her, det er så her, vi er kommet til at bo i Antigua, og der er sket en hel masse. I dag har vi allerede været i kirke, fuldstændig sindssygt med dans, sang og musik. Ja, det gik helt amok. Det var virkelig en oplevelse, og vi var også selv op og synge en dansk kristensang, børnesang. Det var meget interessant. Lige nu kan I få lov at se, hvor vi bor. Super Bowl er i gang selvfølgelig. Udenfor har vi en rigtig hyggelig gade. Kan I se lidt af? Hernede, jeg ved ikke om vi kan skimte det, men der er en kæmpe vulkan. Og her sidder folk og spiser vandmelon. Og det er så her vi bor. Her er skide lækker. Sig hej til Danmark. Alle i Danmark. Hvad kan man se? Jo, der er vulkanen igen. Nå, det var det. Vi ses derhjemme.